sin längst av sitt sound. Jag såg de två avske på en kaj, der soldat blev ind og spurgte sig selv, kan det rende om? Han lignede en, der ikke lige straks kom hjem. Hun lignede en med børnen på kaj, der er grej. Så den er det kan så blot.